Hej, mit navn er Martin Jensen, og jeg skal give en præsentation om skalering og monitorering på Windows Azure. I min præsentation vil jeg komme ind på, hvordan vi fik kulturnatten.dk til at kunne håndtere mere end 60.000 unikke besøgende og over 500.000 sidevisninger på mindre end 24 timer ved hjælp af Windows Azure. En af de store udfordringer ved kulturnatten var, at den indeholder et ekstranet, der gør, at de besøgende kan gå ind og skræddersy deres helt personlige program. Det betyder, at alle serverne er nødt til at have up-to-date version af programmets data, for ellers vil den besøgende kunne risikere at få vist en gammel version af sit program. Men det er lige så vigtigt, at hentning af denne data ikke går hen og bliver en flaskehals. Jeg vil også komme ind på, hvordan vi brugte monitorering til live, hurtigt og dynamisk kunne smide flere server efter sitet i tilfældet af, at antallet af besøgende skulle blive så stort, at de eksisterende server ikke kunne klare presset. Så hvis det her har nogen interesse for dig, så kom og se mig på DDC 2012.